den finder. Stemningen er borte. Den skal findes, må vi nu når det. Hvad er det, der spøger? Og går og smækker døre. Og låner ting og sager. Så der kommer en masse klager. Nu kommer nissepatruljen og redder hele baduljen. Hvis det skal vi opklare, så julen ikke er i farver. For julen den skal hjem, så det bliver jul på mejerigården igen. Nu kommer nissepatruljen og redder hele baduljen. Hvis det skal vi opklare, så julen ikke er i fare. For julen den skal hjem, så det bliver jul på mejerigården igen. Så det bliver jul på mejerigården igen. Nisser! Det spøger på mejerigården. Jeg hørte en uhyggelig lyd på toilettet. Hvad gør det? Hvad snakker du om? Der var en uhyggelig lyd, da jeg lige var på toilettet. Nej, så tør jeg altså ikke sove her. Skal vi ikke gå? Og slap nu af, der er garanteret ikke noget. Jeg slap af med Toffi. Jeg ved det ikke, et spøgelse eller sådan noget. Nej, det tør jeg ikke. Spøgelser findes ikke. Der findes sgu da ikke spøgelser. Nej, det gør der ikke. Nej, Toffi. Slap af, mand, Toffi. Det gør ikke noget. Hvad skete der, Toffi? Jeg var på toilettet, og så skyllede jeg ud. Og så kom der sådan en rigtig skræmmende fløjten. Og så jeg sådan nogle hvide handsker. Nej, det tør jeg altså ikke. Det lyder godt nok underligt. Det er så meget spøgelse. Vi må undersøge det i morgen. Ja, i morgen. Nej. Kom ned til Flux. Kom. Jeg slap af, mand, Toffi. Der sker ikke noget. Slap af, mand, Clarissa. Du skal bare fluxes lidt. Vil du have en snus? Nej, han skal bare have lidt natmad. Du skal bare fluxes. Men der skal vi ikke se en film, mand. Vi tager os af det. Nej, ikke nu. Nu skal vi sove. Vi skal sove, ikke se film. Godnat, Martina. Godnat. Slap af, mand. Godnat. Jeg er Martina, og jeg er jo den bedste. For jeg er mega swag og elsker at feste. Skal altid først, for mit ego det fylder. Og glædelig jul, men det er mig, som vi hylder. Mit navn er Toffi, og jeg er så sød. Jeg elsker toffifee på risengrød. Når det er jul, er jeg i godt humør. For karameller gør mig rimelig skør. Jeg er partner, så jeg spiller på guitaren. Jeg er rimelig sej, for jeg er fra Ungarn. Jeg er lidt tyk, men også rigtig glad. For det bedste jeg ved er julemad. Jeg elsker snus, og mit navn det er Lena. Jeg har et stødt forbrug ved mange nok minder. Men jeg er lige glad for jeg den sjove. Og så sødt og fint for jeg fra Norge. Hvis du skal flokse, skal du kalde på mig. For
jeg er flukser, jeg er rimelig sej. Og når jeg flukser, er jeg bare for smækker. Og alle drenge synes, at flux er for lækker. Jeg er Clarissa, og jeg elsker at grine. Jeg tager billeder, de er bare fine. Når jeg griner, er det svært at stoppe. Ting til mit kamera kan jeg godt lide at shoppe. Vi er de bedste nisser her i verden. Er der problemer, skal vi nok klare ærten. Når julemanden kalder, er vi parat til at redde vores jul i en fart.